Aftens næstsidste kunstner hedder Karen. Hun er en alsidig dame. Hendes repertoire strækker sig fra R&B til soul og pop, og senest har hun også gjort sig i clubhits. Karen mødte sin skjulte stjerne Mie i en svinestald. Om lidt skal du høre Karen og Mie synge, men først skal vi lige en tur på bondegården. Jeg hedder Mie, og jeg er 18 år. Jeg bor sammen med min far og min lillebror på en gård, der ligger i Helsinge på Vestjylland. Der er rigtig mange arbejdsopgaver på en gård. Lige nu hjælper min far med at få høsten i hus. Landbrug og land er mine rødder, men det er selvfølgelig ikke den vej, jeg vil gå. Musikken, det er min store passion, og jeg kunne godt stå og synge for grisene, men jeg vil hellere stå og synge på en scene sammen med Karen. I dag er en rigtig stor dag for mig, for i dag der har jeg fået nøglen til min nye lejlighed, som ligger i Odense. Det næste store skridt for mig, det bliver, at Karen hun har lovet at komme og besøge mig i min nye lejlighed, når jeg kommer lidt på plads, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Det, jeg ser programmet som, det er, at hun skal blive dygtigere. Og den måde, man bliver dygtigere på, det er ved at presse sig selv. Jeg har tænkt på et nummer med Alicia Keys, som hedder Empire State of Mind. Ej, den kender jeg godt. Den sang, som Karen og jeg skal synge, den er teknisk svær, og det bliver selvfølgelig en stor udfordring. Det ligger højt. Ja. Hvad har du sådan gjort dig tanker om det? Hver gang jeg har optrådt for mennesker, eller jeg har stået og sunget, der er tit, hvor jeg sådan bagefter tænker, wow, hvor var jeg henne der? Noget af det, som Mie hun mangler, det er at have den selvtillid, så hun bare kommer ud over scenekanten. Det giver nogle tanker om, at jeg nok kommer ud i nogle situationer, hvor jeg skal presse mig selv, og jeg skal gå over grænsen. Vi skal lave det på vores måde. Det betyder meget for hende, at jeg er tryg på scenen, og det skal vi arbejde rigtig meget på. Mine damer og herrer, tag godt imod Mie og Karen. I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it from New York, New York, New York. There never a curfew, ladies work so hard. On the avenue, there ain't never a curfew, ladies work so hard. Ooh. I'ma make it by any means. I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you cannot do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it for New York, New York, New York. One hand in the air for the big city. Street lights, big
Flot klaret, Karen og Mie. Tak for sangen. Det var så lidt. Hvordan var det lige? Kom nærmere Det var... til mig. Var det fedt? Så fedt. Er du tilfreds? Ja, altså, der gik jo et eller andet galt i musikken. Gjorde Men det? sådan er det jo, når det er live. Ja. Men Jeg synes, det var fantastisk alligevel. det var for Og vildt. fantastisk publikum. Wow, ser jeg bare. I klarede det rigtig godt. Lad os se på kommentarerne med det samme. Der er kommet masser. Så for Karen da. Du har fundet et talent. Det er super godt. Dejlig nummer, skriver Thomas fra Gilleleje. Fra Grisefarm til scenen. Hold da op, du gør det godt, Mie. Godt sangvalg, Karen, skriver Michelle fra Ølstykke. Karen og Mie er for ens. Det bliver svært at finde sange til dem. Bedre, hvis de var lidt mere forskellige, skriver Henriette fra Rønte. Hvad siger du til det? Det synes jeg, altså, prøv at høre, Mie er den vildeste sangerinde. Ja. Og det er jo det, man skal lægge mærke til. Altså, den her sang, den er så sindssygt svær at synge. Og hun går bare ind og nailer den. Altså, får det til at lyde så let. Det er simpelthen så sejt. Jeg er simpelthen så stolt af dig. Tak for det. Kære seere, det er nu, det gælder, og det er kun dig, der bestemmer, hvem det er, der vinder. Er det Mie og Karen, du synes skal videre til næste uges program, så send en sms med MK til 1212. Tak til Mie og Karen. Den sidste kunstner, som skal på scenen i aften, det er veteranen Johnny Reimer. Manden, der kan tage en tyrolerhat på og stadigvæk smelte pigernes hjerter. Johnny Reimers skjulte stjerne, hun hedder Mette, og hendes liv handler